Vi vil gerne bevise Pythagoras' sætning. Jeg vil gerne tage udgangspunkt i 4 retvinklede trekanter, hvor siderne hedder A, B og C. Den første trekant, den placerer jeg således her. Så igen A, B og C. Den anden trekant lægger jeg her, sådan så at A-siden kommer siden af B. Så igen her A, B og C. Og det samme gør jeg her, så A igen kommer i forlængelse af A, B og C. Og den sidste her A, B og C. De her trekanter her, retvinklede trekanter, de skulle gerne alle sammen, de har alle sammen samme størrelse. Det er bare mine tegneevner, der ikke lige rækker videre. Nå, men for at kunne bevise Pythagoras sætning, så er der 2 ting, der skal være opfyldt. Den første er, at de her trekanter, retvinklede trekanter, jeg lige har lavet, de skulle gerne danne et kvadrat, hvor at siderne er lige lange, og alle vinklerne er ens. Den anden betingelse, der skal være opfyldt, det er, at vinklerne her er de samme. Og vi vil rigtig gerne have, at vinklen er 90 grader, da den så danner et kvadrat. Det vil jeg gerne vise, hvordan vi kan finde ud af, om den er. I vores trekant her, som er retvinklet, der er der jo en af vinklerne, der skal være retvinklet. Sjovt nok. Det vil sige, at den er 90 grader. Og det er i vores tilfælde vinkel C. Det vil altså sige, at vores vinkel B her og vores vinkel A her tilsammen også giver 90 grader. Vi kan ligeledes se, at de 4 trekanter, som tilsammen skulle gerne danne et kvadrat, har dannet en firkant inde i midten også. Og derinde skal de 2 betingelser også være opfyldt. Den ene af betingelserne er opfyldt, nemlig at sidelængderne skal være ens. Og det er de, da de alle sammen har sidelængden C. Og da alle de retvinklede trekanter er lige store, må det altså også gælde her, at vinkel B og vinkel A tilsammen giver 90 grader. Og da det er vinkel A og vinkel B, der støder op mod hinanden her, må de her 2 vinkler altså også give sammen 90 grader. Så nu ved vi, at på ydersiden her har vi 180 grader. Vinkel A og vinkel B her giver tilsammen 90 grader. Ergo må vinklen herinde i vores indre firkant også være 90 grader. Da de 3 vinkelsummen her tilsammen giver 360 grader i alt. Begge siderne, eller alle siderne er lige lange. Her har de sidelængderne C, og i den store ydre firkant her har de sidelængderne A plus B. A plus B, A plus B, A plus B. Og vi har fundet ud af, at den er 90 grader i alle hjørnerne. Vi har nu vist, at begge de 2 firkanter opfylder de 2 betingelser, der var for at være et kvadrat. Nu vil vi så gerne vise Pythagoras sætning, altså at A i anden plus B i anden er lig med C i anden. Til at starte med, så kigger vi på den indre firkant her. Den har, for at regne arealet ud af den, så siger man C gange C. Altså sidelængde gange sidelængde. Det kan man også skrive som C i anden. Hvis vi skal regne arealet ud af den ydre firkant, så hedder det A plus B gange
A plus B. Da det er sidelængden her, A plus B, gange med sidelængden her, A plus B. Det kan man også skrive som A i anden plus B i anden plus 2AB. Nu vil jeg gerne finde arealet af de 4 trekanter, jeg har her. Og jeg starter med at skrive 4, fordi jeg har 4 trekanter. Højden, den er B. Jeg tager lige en halv højde. Gange B. Gange grundlinjen, som er A. Og det giver 2AB. Vi har nu arealet af den store firkant her, som er A i anden plus B i anden plus 2AB. Og arealet af de 4 trekanter, som er 4 gange en halv gange B gange A, som er 2AB. Dem trækker jeg nu fra hinanden, så det kommer til at hedde plus 2AB minus 2AB. Så her, der går den her ud med den her. Det vil sige, at vi har tilbage A i anden plus B i anden. Vi har nu fundet ud af, at arealet af den lille trekant her, C i anden, er lig med arealet af den store firkant, jeg sagde trekant før, af den store firkant minus arealet af de 4 trekanter, som er A i anden plus B i anden. Og dermed har vi bevist Pythagoras sætning.